Nå, hej alle sammen. Nu er det en lille gennemgang i denne her video af vores arbejdsspørgsmål til påsketekstkompendiet. Og det er jo lidt en mundfuld, så jeg ser lige, hvor lang tid jeg kan snakke, før min tid løber ud. Og som altid, eller som sidst, så kan I se den her video, sammenligne med jeres, hvordan I selv har besvaret arbejdsspørgsmålene, og så kan I jo spørge mig, hvis der er mere, som er svært at forstå. Altså, i starten her, der er der de her side 110-11, hvor der er lidt mange begreber, og det skal vi lige se, om vi kan få styr på. Altså, det islamiske retssystem, der kaldes sharia, og de regler, retsskolerne fremkommer med, kaldes fiqh. Det er altså to væsentlige begreber. Sharia var det, vi snakkede om sidst. Vi havde undervisning før påskeferien, hvor sharia er ligesom abstraktionen, kan man sige. Altså, sharia er det overordnede, dogmatiske retsemne inden for islam. Og det vil altså sige, at sharia er det man skal gøre i alle mulige henseender, som vil føre en af den rigtige vej, føre en til Gud, til Allah. Det vil sige, at man kan ikke slå op i Koranen og så finde sharia-loven. Det er ligesom alt sammen. Alle de her love, det er de her fiqh-systemer. Fordi sharia er den her overordnede idé om, hvad der er det gode, det rigtige at gøre i forhold til påklædning, levevis, også strafferet, også i forhold til trospraksis, alle de her ting. Så det er som sagt det er et begreb, man udleder af forskellige kilder. Det starter, og så kan vi lige hoppe lidt ned her. Det starter selvfølgelig med, hvad der står, hvad man direkte kan udlede af, hvad der står i Koranen. Koranen er den øverste skriftlige og undlige sådan set autoritet, vi finder i islam. Dernæst er der sunnah. Det er altså det her med, hvad Muhammed sagde og gjorde. Muhammeds sædvane, som man siger. Og det kan man finde i de her hadith-tekster, som er sådan nogle de her overleveringer om, hvad nogen har set eller hørt Muhammed sige og gøre. Og så kommer der to begreber her. Qiyas og ijma. Og den første her, det er en analogislutning. Det vil altså sige, når der står i Koranen, at vin er forbudt, så kan man jo tænke, jamen hvis vin er forbudt, så er alle andre drikke, der indeholder alkohol, nok også forbudt. Det er sandsynligvis ikke vin, som der har en særstatus som forkert, men øl, der er helt i orden, fordi det er fremstillet på en anden måde. Det er sandsynligvis det her med, der er alkohol i, som forstyrrer ens koncentration. Og der kan man så sige, de områder, hvor det er muligt at lave analogislutninger og sige, det her ligner det her, så kan man finde frem til, hvad sharia er på den måde. Så man for eksempel, jeg kunne lave det her, hvor man drikker øl, eksempel. Og så har vi den sidste her, som er, at man tager et emne op, hvis der er noget, man er uenig om, så tager man en samling retslærte muslimer, det her emne op, diskuterer det og bliver enige. Og denne her muslimske rådslagning kaldes en shura, og det er et lidt interessant begreb, fordi det er jo tit, islam bliver anklaget for at være fuldstændig uforeneligt med demokratiske systemer, og denne her praksis med, at man sidder i en gruppe og forsøger at blive enige om, hvad der er det rigtige at gøre, det er jo stort set definitionen på demokrati. Og så skal vi lige se, hvor langt vi er nået her. Yes, fik altså de konkrete de love, som man skal følge, de regler, man skal følge, som er god sharia, som er det rigtige at gøre. Sharia og fiqh hænger på den måde sammen. Sharia vil være det her overordnede, den vej, man skal følge, hvor fiqh vil være de mere konkrete forskrifter.
Så er der fatwa, og det er så endnu et begreb, der ligger lidt tæt opad, og det kan man finde her på side 110 nederst. Og det er altså, en fatwa, det er, hvis at der kommer, det er gerne, hvis der er en eller anden form for dilemma-situation for muslimer. Det kan for eksempel være Muhammed-tegningerne, som kunne være en potentiel konflikt i forhold til, det kan være, at man bor i Vesten, i et demokratisk land med ytringsfrihed, men samtidig så det her billedforbud blevet overtrådt, så hvordan skal man forholde sig til det? Og der kan det altså gå de her autoritære muslimske ledere ind og sige, sådan her skal man forholde sig til Muhammed-tegningerne, hvis man er muslim. Det er en fatwa. Det kan også være, der faldt på et tidspunkt sne, en meget, meget bemærkelsesværdig hændelse i Saudi-Arabien, snede en lille bitte smule, og så, fordi det er så unormalt, at sne ikke er noget, man ser normalt, så var der mange, der byggede snemænd. Og der blev en stor diskussion om, hvorvidt man måtte bygge snemænd eller ej, fordi det jo også er at skabe en eller anden form for billede i ens eget sted, eller en anden sted. Og det endte ligesom med at udstøde en fatwa om, at det går altså ikke at bygge snemænd, og man ødelagde de snemænd, der var blevet opført. Sådan nogle ting. Så det er fatwa. Altså nogle begreber, der hænger sammen i nogen grad, men alligevel ikke er helt det samme. Det kan man altså finde mere detaljeret her på side 110, hvis man er i tvivl. Okay. Så er der muamalat, og det bliver bare lige nævnt kort, og det er ligesom, man har der er to dele. Der er det, der hedder ibadat, som er de religiøse forpligtelser, man har som muslim. Bøn, trosliv, følge de 5 søjler, sådan nogle her ting. Og så er der muamalat, som er de sociale normer. Sådan noget med, hvordan man vasker sig, hvordan man klæder sig på, hvordan man hilser, osv. En hel masse sociale forskrifter, som altså også er en del af den muslimske praksis. Og der har de jo så det står der om her, muamalat, og de har den pointe, at meget af det her med, hvordan man går klædt, hvordan man hilser, hvordan man spiser, går på toilettet osv., det kan man sige, det er en del af islam, men det er jo en del af al menneskelig praksis at kunne de her ting, kan man sige. Det er jo noget af det, man opdrager, når man opdrager børn, så skal man lære dem, at man skal huske at vaske hænder, før man spiser, og alle de her ting. Og så for muslimer er det her bare en del af den religiøse praksis, hvor det for den gennemsnitlige ikke-religiøse dansker bare vil være en del af almen opdragelse. Derfor kan man sige, at denne her del, ja, det er noget religiøst, men det er også bare forskrifter for sådan en almen social praksis, som så bare bliver en del af religionen. Okay. Så har vi et lille refleksionsspørgsmål, og det er jo sådan nogle, som er lidt mere op til fortolkning, kunne vi sige. Jeg vil ikke give nogen færdige svar, men måske prøve lige at sige, hvad jeg ville have til at overveje. Det første, det er, hvorfor det kræver så høj uddannelse. Man skal altså, som der står på side 111, have en bestemt uddannelse, før man må lave de her analogislutninger, før man må være en af dem, der gør det, eller er med i de her råd, kan udstøde fatwa og så videre, så skal man have en høj grad af uddannelse. Og hvorfor er det sådan? Og det, som jeg synes er, man kan overveje, det er, at denne her høje grad af uddannelse, den kommer fra, der er, udbyderne af den uddannelse, det er muslimer. Så vi har en lang muslimsk tradition, der uddanner inden for den samme muslimske tradition. Man kan sige, det forudsætter en stor grad af forståelse og en stor grad af kendskab til en hel masse tekster, og kunne sige noget fornuftigt om, hvordan sammenhængen er mellem de forskellige tekster. Omvendt, så er det lidt den samme, man kan i hvert fald havne i den samme situation, som den katolske kirke havnede i ifølge Martin Luther, altså i en kristen sammenhæng, reformatorisk sammenhæng, at
dem, der er de primære autoriteter inden for religionen, det er lederne inden for den religion. Ligesom at det var præsterne i den katolske kirke, som var, faciliteret syndsforladelse osv. Og da det Luther han indførte, det var en tilbagevenden til, at det er Bibelen, man skal læse, og det er der, det kristne liv ligesom sker, og der er ikke nogen, der kan være mellemled mellem menneske og Gud. Det er altid direkte fra menneske til Gud, ifølge Luther, at det foregår. Og det her med, det kræver så høj uddannelse, at være i stand til at fortolke Koranen, fortolke traditionen, Det kan man sige, det er med til at skabe og bibeholde en meget konservativ tradition, fordi der er en lang række tanker, man skal lægge sig i forlængelse af, og som man skal indsluses i, før at man ligesom selv må give sit besyv med. Så man kan tænkes i hvert fald at skabe en smallere fortolkningsramme i forhold til at få moderniseret, aktualiseret, nyfortolket traditionen, skriften. Det var bare noget, man lige kunne tænke over. Og så har vi det her skema med opdelinger af påbudte og forbudte handlinger. Og her vil jeg gerne have til at lave en indefra og udefra fortolkning af, hvorfor der er så mange specifikke regler for så mange ting i islam. Og hvis vi lige kigger, nu er tiden allerede ved at løbe lidt fra mig. Det var meget ambitiøst, jeg troede jeg kunne nå det på et enkelt. Nå, men her har vi nogle påbudte, altså ting man skal gøre, og ting man ikke må gøre. Og her er der så nogle eksempler på. Man må for eksempel ikke spise svinekød, og man må ikke have sex uden for ægteskabet. Ting man skal gøre, det er at man skal omskære drenge, og man skal holde de 5 søjler, så de daglige 5 bønner, pilgrimsfærd osv. Så er der tilladte handlinger, anbefalede handlinger, neutrale handlinger og frarådede handlinger. Og det kan man godt studse lidt over, fordi det er ikke bare, der er nemlig ikke bare forskrifter for, hvad er rigtigt og forkert. Der er gradueringer, altså gode og mindre gode og nogenlunde ting, man kan gøre. Og i en indefra-tolkning, i islams eget selvbillede, vil man jo sige, jamen Koranen, profeten Sunnah og Sharia indeholder den bedste måde at være menneske på. Der er forskrifter for stort set, hvis ikke alt, så i hvert fald rigtig meget, og det er fordi alle er nådige og har givet os den bedste måde, man ligesom kan være menneske på og tjene ham på. Det vil være en indefra-tolkning. I en udefra-tolkning, man har et behov for at lave så specifikke og så omstændige anbefalinger og frarådninger, der kan man også sige, at det er en måde at skabe kontrol på af en stor gruppe mennesker, hvor hvis alle er enige om, hvad er rigtigt, hvad er forkert, hvad bør man gøre, hvad bør man ikke gøre, og det ikke bare handler om almen sund og fornuft, men det er altså det Gud siger, man skal, så har man mulighed for at ensrette tankegang, handlinger i en meget høj grad. Mere end bare, hvis man siger en kristen leveregel kunne være elsk din næste som dig selv. Der står ikke noget om, hvordan man elsker sin næste. Så det bliver uanset hvad i høj grad et spørgsmål om fortolkning, hvor her kan man sige, at de her forskrifter er også meget specifikke, og sådan vil der være mange ting i islam, man kan finde, som har meget konkrete henvisninger til, hvad man bør og hvad man ikke bør gøre. Og det kan man jo altså se som en måde at ensrette en gruppe inden for den samme religion på, i forhold til, hvis ikke man behøver at diskutere alt for meget, hvad der er god opførsel, så er det også lettere at bibeholde en gruppe i en form for konsensus om, det er sådan her, man opfører sig, og derfor foregribe problemer, der kunne opstå ved en vil spise hestekød, og en vil ikke. Og nu slutter vi i den her video, og så fortsætter vi i næste video.